Lad os så se, hvem Man-Bat i virkeligheden er. Langstrøm. Det kan ikke passe. Jeg så ham i hans celle i Arkham. Onkel Alfie? Okay, det her begynder at blive fjollet. Det må du nok sige, Batskat. Jokeren! Det var bedre. Alle de masker var vildt varme. Mit ansigt boede i troperne og ikke på den gode måde, hvis I forstår, hvad jeg mener. Jokeren. Præcis som jeg regnede ud fra beviset, Vera sendte mig fra computeren ovenpå. Zoinks, hvor er Vera egentlig hen? Kig ikke på mig, stupe. Den her mund er lukket, medmindre jeg fniser. Jeg har fundet dem. Ser I? Mysteriet var faktisk ret enkelt. Jokeren klædte sig ud som Man-Bat, og han brugte et udførligt system af trisser, tandhjul og ledninger og kontrolleret svævning, der fik det til at se ud, som om han kunne flyve. Og han gjorde det hele for at få fat i Alfreds kodeord til Bruce Waynes bankkonti. Det var faktisk bare et kup. Ikke bare, lille frøken Sweater. Det ville have været et af verdenshistoriens største kup. Teknisk set var det en kidnapning. Som jeg var ved at sige, før jeg blev afbrudt på det groveste. Jeg nævner ingen navne. Host, host, Batman, host, host. Jeg har brug for mange penge for at betale for mine eskapader og narstreger. Jeg tog Alfred med herhen for at få adgang til Bruces bankkonti. Han skulle bare overtales lidt først. Så dukkede I hæslige unger op og ødelagde det hele. Jeg var så tæt på at gafle alle hans gyser. Og ved I hvad? Jeg ville være sluppet afsted med det, hvis det ikke var for jer næsvise unger og jeres talende hund. Når jeg er så Batman,